den 6. januar 2017, Isgårdsvej på Tved Halvøen, det sydlige Djursland, Mols. Hernede har vi Bejtrup Vig og halvøen Helgenæs over på den anden side. I den retning er det syd mod Samsø, ned af Kattegat. Lige hernede, der er dybvandsruten, hvor de store og små skibe fra Aarhus sejler ud forbi spidsen af Helgenæs. Over på den modsatte side af Aarhus Bugt, mundingen til Aarhus Bugt, ligger Jyllandssiden. I dag er der, der var omkring 13 graders frost i det centrale Djursland her til morgen, og det er lidt varmere nu. Der er sådan lige et strejf af sne, men ikke særlig meget på det her sted på Djursland. En lille smule mere mod øst, der er der totalt snedække. Over på den anden side ligger Aarhus, cirka 8 km hen over Aarhus Bugt, hvorimod der er 51 km, hvis man kører, og det er vel mærke af små landveje. Meget kuperede områder, og det her det er et af de fine udsigtspunkter på det sydlige Djursland. Isgårdsvej er opkaldt efter Isgård, et gammelt herresæde, hvor en Skjalm Vognsen boede, da han byggede, eller var med til at bygge Aarhus Domkirke i 12- og 1300-tallet. Han fulgte op på Peder Vognsens arbejde med byggeriet af den store domkirke i Aarhus. Og herover fra bakkerne, så kunne han kigge over på byggeriet. Det her det er retning nord og ned i bunden af Aarhus Bugt. Man kan måske lige skimte røgen af kraftværket Studstrupværket ude i det fjerne. Stadigvæk retning nord. Og mange vinterafgrøder på markerne her. Kuperet landskab af plastisk ler. Der er nogle gevaldige kystskrænter ned for Isgård hele vejen rundt. Og på den anden side, der er der udsigt i nordøstlig retning mod Mols bjerge, det centrale Mols bjerge. Og jeg ved ikke, om man kan se, men bakkerne derude er hvide af sne. Og det var i forgårs, der kom simpelthen et skybånd fra Norge ned gennem Kattegat med kraftige snebyger, som tog den østlige del af Djursland, men ikke den vestlige del her. Hernede der kommer Bejtrup Vig, en bugt ind til Aarhus Bugt. Og på den anden side er Ebeltoft Vig og Helgenæs halvøen med Ebeltoft på. Og ude i det fjerne kan man måske skimte Hjelm. Da jeg stod og kiggede ud over havet, inden jeg tændte kameraet, der kunne jeg se skorstensrøg fra Sjællands kraftværk, men det tror jeg nemt, man kan se på videooptagelserne her. Landet på den anden side af landevejen her, det er Helgenæs. Og så har vi sådan set været hele vejen rundt. Og jeg kan kun anbefale, at man finder Isgårdsvej og tager en udflugt herud. Det er et af de mest flotte udsigtspunkter på Djursland efter min mening.